hvordan kan man ligesom sådan bosætte sig i en gammel industri, som har så voldsom en skala og er så hård. Altså, hvordan indretter man sådan en gammel stålkonstruktion heroppe under taget, der er fuldstændig uisoleret og altså, ja, bare rough, ikke? Vi er på skabelonloftet på Refshaleøen, på BRV's gamle skibsværft, og vi holder enormt meget af at være her, fordi man kan mærke, at man er en del af en historie, der går langt tilbage. Udover det, så er det nogle perfekte rammer at arbejde i med de store nordvendte vinduer, hvor vi kan se ud over havnen. Det er også et sted, som vi har været med til at forme. Altså, man har det her sted, som er rigtig råt. Man har de her gamle, helt rå konstruktioner. Og hvordan kan man ligesom gå ind sådan og blødgøre det rum og gøre det menneskeligt og trække det ned i skala fra de her kæmpe store volumener, der er herude. Vi har sofahjørnet, vi har kunst på væggene, vi har planter og vi har farver, vi ligesom har fået ind. Ikke? Grunden til, at vi kom til at bruge VR, det var faktisk fordi, vi havde et projekt for en bygherre, som havde været med til at udvikle en game engine. I dag der bruger vi det hele tiden i alle faser af vores projekter. Det, som VR virkelig kan, det er, at man ligesom kan indplante det her sådan virtuelle minde hos folk. Altså, de har en erfaring og en erindring om at have været et sted, som de sådan brygger videre på. Og især lige netop med det, vi arbejder med omkring poesi og rummelighed, materialitet, taktilitet, der er det bare en helt fantastisk mulighed for folk at få lov at træde ind i denne her virtuelle verden og opleve et byggeri, før det faktisk er bygget færdigt. Laust og jeg mødte hinanden i 1997, da vi startede på arkitektskolen. Et af de første projekter, vi lavede, det var det her plejehjem på Frederiksberg, som var den her meget funktionalistiske betonstang. Det var et godt sted for os at prøve allerede på det tidspunkt at finde ud af, hvordan får man det rent pragmatiske og funktionelle til at fungere med noget, der også har en iboende poesi. Så det bliver berigende for alle beboerne at være der i hverdagen. Så der er masser af poetiske nedslag, både i den store del af bygningskroppen, men også når man trænger ned i enkeltdelene i projektet. Og det har vi søgt at fastholde i alle projekter, som vi arbejder med. Hvordan kan vi få det rent funktionelle og det rent pragmatiske til at gå op i en højere enhed? Hvordan gør vi det bedst muligt for mennesket? Hvordan henter vi mest muligt ud af stedet og beriger det sted? Og hvordan kan man også have ting, som har poesi og hylde skønheden i hverdagen? Hvis man kigger på den lange bane, så det, som overlever, som efter vores bedste overbevisning har den allerbedste bæredygtighed, det er det, man holder allermest af. Og det er det, som man har et oprigtigt ønske om at bevare. Så bygninger, der bliver elsket af dem, der holder længst.